Det er søndag her i Hakuba, og vi står lige nu og venter på bussen til at komme til Happo One skivesortet. Vi skal ud og ture i dag, så vi tager vores skins og alle vores lavineudstyr med, så det bliver en super, super fed dag, og solen er fremme, og der er ikke faldet så meget nysne i dag, men det skulle være på vej, så i dag tager vi skinsene på, og så må vi finde det selv. Vi står her ved foden af gondolen i Hakuba i Japan, og der er en lokal freeride-konkurrence i dag, som vi alle tre har signet op til, så det bliver fedt, og vi går selvfølgelig efter sejren. Og vi er spændt. Tror du, du vinder? Mega spændt. Tror du, du vinder? Ja. Hey Johan, hvad skal vi? Kom. Bund. Vi skal ramme og øl. Mr. Boys. Altså der. Vi står pt. Ude i en japansk backcountry. Vi er bootpacket til toppen af Happo One Resortet her i Hakuba. Og så er vi kørt ud i backcountryen bag lige nu og navigeret vores vej ned. Vi står lige midt i en whiteout lige nu, så vi sætter os ned og venter til at togen går lidt over, så vi kan fortsætte ned i sikker manier. Kan du det? Hey Christian. Hey, hvad så? Det tager sig at være ikke så god, da vi kommer lidt senere afsted. Gå op, solen skinner, det er lidt overskyet. Vi er igen meget i tvivl om det kommer til at blive en god dag. Vi bootpacker. Vi går langt, vi går rigtig langt. Kom op. Møder skal til at droppe ned på det nordsiden. For at vide af rulleturen. Den går sgu ikke, kammerat. Der er sgu reserveret. Det er et fint sydsiden. Vi dropper ned i sydsiden. Det var fucking shit. Der var fæstet til hele fanden. Jeg væltede. Tabte min ski. Får jeg rigtig langt ned. Rigtig langt ned. Så ja, ellers var det fedt. Status er, at her i Japan er det meget stort at gå på skibane. Så der ligger sådan en gun range midt i skibesortet, og det er det, vi gør nu. Ja. Hvad er det, Kasse? Boys? Yeah. Christian. Cheers. Cheers.